Hej og velkommen til smagningen af Black Science 5 fra Adroit Brewing. Her der har vi at gøre med en cuvée, det vil sige en blend af forskellige enten årgange af en specifik øl. Det kan også være et blend af forskellige baser. Det kan også være, som det er her, hvor det er en blend af forskellige øltyper. Her der har vi med en porter, quadruple og en stout, der er blevet blandet sammen. Og til jer, der måske ikke kender forskellen på porter, quadruple og stout, så er en quart, det er gerne en øl, som bærer meget sådan, fornemmelse af maltet brød. Det er pumpernickel, det er gerne sådan lidt, hvad kan man kalde det, lidt tørrede frugter. Man forbinder den gerne med juleøl, kan man vel kalde det, klosterøl. Så har vi stouten, der gerne bærer sådan meget, meget ristede noter, hvor vi hænder kaffe. Og så porteren, hvor vi har chokolade. Tingene kan godt overlappe lidt hinanden, men man ser gerne, at det er sådan lidt der, hvor de differentierer sig. Så den er så også modnet på det, der hedder på kaffe og på toasted coconut, cacao nibs, vanilje og bourbon barrel aged maple syrup. Maple syrup, der har ligget på bourbon-fadet. Det vil sige, det har ikke ligget på et fad, hvor der har ligget bourbon-whisky. Det har ligget på et forkullet fad, så det har trukket nogle af de her sådan, kvaliteter, som det her forkullet fad. Det er sådan, at i amerikansk e, der er også sukker, det hedder cellulose, og når det bliver sådan brændt, så karamelliserer det, og så frigiver det stoffer, som der er i træet. Og en af de stoffer, der er i træet, det er det, der hedder vanillin, som giver smags- og aroma fornemmelse af vanilje også. Så den her sådan maple syrup sirup, som har ligget og lagret, den har fået sådan de her fadkvaliteter. Det er eddermem spændende. Med hensyn til en cuvée, så er det jo bryggeren, der lidt bestemmer, hvordan sådan blandingsforholdene skal være. Ofte når det er det, der hedder en blending session, eller blending process, så vil du se, at en brygger har ekstra antal forskellige fade, hvor de så tager ekstra forskellige glas ud, smager på den. Måske har de allerede en tanke om, at stammen skal være, lad os sige, i det her tilfælde, så vi stammen måske skulle være en quadruple. Så har de så, at de smager på, hvad mangler den quadruple? Hvad er det, de rigtig gerne vil have frem? Og så smager de så på de forskellige stavn og porter, som de har liggende brygget, og siger, jamen, det er det her, vi skal have. Vi skal måske have 10% porter, og så skal vi måske have 40% stavt og 50% quart, og så har vi det her sådan baseøl, som de så valgt at smide på tilsætninger. Når de ligger øl på tilsætninger, så er det jo ofte, at det er en lille given periode på x antal tid. Det er ikke sådan, at de bare smider det i, og så lader de bare øl ligge indtil, at en eller anden dag, så taber vi det. Nej, det er super vigtigt, at du har afstemt, fordi sådan en ting, som lad os sige, cacao nibs, som der er i her, det er super vigtigt, at den ligger mere, måske i sådan 3, 4, 5 dage. 5 dage måske også i overkanten, for så trækker den det her kakao ud. Hvis den ligger længere, så trækker den rigtig meget træ ud, og det bliver sådan en vådt træ fornemmelse. Vanilje, det er så en helt anden type. Det er en hammer dyr ingrediens. Så den vil de ofte gerne have den til at ligge sammen med længere tid. Og det samme med kaffe. Der er jo ikke interesseret i bitterheden. Der skal man tænke sådan lidt den her cold brew kaffe. Så det er også en, man vil putte på til i processen. Så jeg tænker ikke, at de har smidt alle de her adjuncts i på samme tid. Det er super nørdet. Det er super sjovt. Det vil jeg godt lide. Det der med Adroit Brewing, det er, at de er nogle totale connoisseurs. De vælger simpelthen at fortælle deres sådan idé om, hvilket mad, ost og endda cigar og musik, du burde have at drikke eller ryge, høre til, når du drikker den her sådan øl her. De foreslår, at du skal hedde Shogun, lavet af Trivium. Det er fandme brutalt, det er metal, og jeg synes, det er super lækkert. Altså, vi ønsker, at flere produkter gjorde det. Det er sgu meget fedt. Lad os få åbning i gang. Hold da kæft. Sikke et svineri. Det må sgu altid give nogle fraklip. Nå, okay. Ja. Det, der kan være skyldet her, det er for det første, så kan det være, at det har ligget og gæret videre. Jeg ved ikke, hvornår de har smidt de her sådan. Jeg kommer forberedt. Jeg ved ikke, hvornår de har smidt sirupen i.
Det er sådan, at sirup det er en let forgærbar sukkertype. Så det kan jo faktisk godt være, at den har ligget og gæret videre. Der står ikke noget om, at den er pasteuriseret. Så det er jo sådan, at der jo så faktisk er levende gærceller tilbage i øllet. Så lov mig lige at være lidt varsom, når du åbner den. Eventuelt gør det ud over din håndvask, bare for sikkerheds skyld. Jeg tænker ikke, at øllet det er inficeret. Men nu lugter vi lige til det, og hvis det er inficeret, så må vi lige tage den derfra. Men lad os da lige prøve at... Sticky shit. Nej, det er sukkerholdigt det her. Nå. Godt så. Okay. Super meget kokosnød. Det er det, der sådan smækker ind i ansigtet til at starte med. Så har du fornemmelsen. Væk med den. Så har du fornemmelsen af sådan en sukkerholdig maple syrup. Der er ikke den vilde sådan kaffefornemmelse i det. Der er masser af chokolade. Der er en lille smule lakrids. Lad os lige se, hvordan det er med det. Der er ingen tvivl om, det er en super, super sød øl. Altså mine fingre, de er fuldstændig hamrende fedtet nu, og jeg kan se, hvordan de her sukkerruder bare stille og roligt. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men de glider ned af glasset. Skål! Ja tak. Den er ikke inficeret. Super lækker. Hvor mange procent er den lige på? Jeg kan lige se procenterne. Det må være rimelig høje procenter. Der er selvfølgelig lige et pandklistermærke, der sidder og dækker for det. Jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at vide, fordi alkoholen den er på 13,5%. Hold da op, det kan du slet ikke smage. Den er super, super godt gemt. Den øl her, den er også taget ud for en halv times tid siden. Så den burde også gerne have rumtemperatur. Det er det, jeg æder med mit dessert. Det er lidt lækkert. Sådan. Jeg er sgu sikker på, hvis du hører Shogun fra Trivium, så rammer du ekstase, hvis du drikker den øl her. Men husk lige at åbne den ind over håndvasken. Det vil være super ærgerligt, hvis du sidder med et stuebord eller et spisebord, der er fuldstændig overbadet i super, super lækker øl. Skål, og god fornøjelse med den her. Så er der med fraklip til kassen. Det er første gang, jeg har prøvet det.